kommer op i min lejlighed, og der har jeg lavet et vindue stå åbent for at få lidt luft ind. Det var jo en dejlig lørdag. Og det er en god idé, så der er dejlig frisk luft ind i min lejlighed. Men så kan jeg se i vindueskarmen i mit køkken. Så tænker jeg, det var lige godt satans. Så er der fyldt med fuglelort i vindueskarmen. Så er der siddet en fugl og skidt over det hele i vindueskarmen. Så går jeg derover rasende. Det er jo ikke sikkert, at det kun er én. Det kan være, at det tager hele sin familie med. Det kommer vi til. Så går jeg nemlig over i vindueskarmen for at lukke vinduet i raseri. Det gør jeg så. Så vender jeg mig om. Så kan jeg se sådan rundt i køkkenet et spor af fugleklatter. Jeg den tænker, har haft dårlig mave. Så er der, prøv at høre. Så er der fugleklatter i vindueskarmen. Ned over køkkengulvet. Op på min kogeplader. Al. På min M-hætte. Al. Over ved min blender. Al. Ned i køkkenvasken. Og så videre hen over køkkengulvet. Så tænker jeg, hvad fanden sker der her? Så følger jeg en, sådan en små stationer med en meters penge imellem. Ind i stuen. Nej. Op på min bogreol. Nej. På min CD-hylde. Oh. På mit fjernsyn er der fuglelort. I vindueskarmen ind i stuen. To steder på min sofa. Ud igen af stuen. Den har haft en dejlig weekend. Ind i soveværelset. Og så kan jeg se, der er en klat på gulvet. Tre klatter på min dyne. Og til min store forbløffelse ser jeg over i vindueskarmen, der sidder der en solsort. Goddag! Ej, hvor er det sjovt. For helvede, den har haft en skøn weekend. Jamen, den sad jo derinde stadigvæk og kunne ikke komme ud. Men hvad har den haft dårlig mave? Eller også har den været bange? Det der eller også, bare dårlig mave? Det kan den har drukket. Jeg tror, at både den har spillet af din CD, og den har set fjernsyn, og den har ligget i din sæk. Tilsyneladende har den da haft en fest, mens hvad jeg sagde du til den? Så sagde jeg, undskyld. Herre, det er mig, der bor. Må jeg byde mit kirsebær? Og det fortrød jeg, at jeg sagde, fordi der lå også. Den havde åbenbart også spist bær, for der lå sådan nogle sten fra bær. Nej, den også havde skidt ud. Den har haft det dejligt. Der rundt i lejligheden. Jeg tror, at den har haft det dejligt. Har den ikke haft besøg af en dame også? Jeg ved ikke, om den havde haft omgang i min seng. Det håber jeg ikke. Nej, så kommer der små solsorteunger ud snart. Men så skulle jeg jo til at, jeg er jo ikke trænet i at gænde solsorter ud. Og den sad over i vinduet, så jeg kunne ikke så lige. Jeg tænkte, altså. Nu chancer jeg, og man måske er så træt, så den bliver siddende, når jeg går hen, og så åbner en vindue, så skubber jeg den bare ud. Men det gjorde den jo selvfølgelig ikke. Så den begyndte jo at mosle rundt inde i mit soveværelse. Og lavede flere fugleklatter. Så det endte med, at jeg lukkede den ind i soveværelset. Ja, ja, så fik jeg lukket den ind, mens jeg selv for rundt. Før, jeg vil gerne indrømme, jeg prøvede faktisk først at fange den i min opvaskbalje. For jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Men det kom det jeg fra. Det er jo dyremishandling. Jamen, den har da skidt over hele min lejlighed, så tænkte nu. Det kom jeg fra. Hvordan ville du få den ned i en opvaskebalje? Sådan lige, ligesom når jeg smidte den hen over den. Og hvad så, når den var hen over? Jamen, det var så langt, jeg havde ikke tænkt. Nej. Men det lykkedes heller ikke. Så kunne du holde den levende derinde, indtil den døde af sult? Nej, okay, det var jo ikke planen. Det var ikke det, du havde tænkt. Nej, så ville jeg på en eller anden måde få den losset ud af vinduet. Ja, så langt nåede jeg ikke. For jeg gav op med opvaskebaljen. Så åbnede jeg vinduet inde i soveværelset. Og så lukkede jeg døren, så tænkte jeg, det må den selv finde ud af. Så gik jeg ud, så spiste jeg med den mad, jeg havde købt. Den var blevet kold. Så kiggede jeg ind, så gik der et kvarter, 20 minutter, så kiggede jeg ind igen. Så sidder den i det åbne vindue. Og nyder det. Uden at skride. Ej. Den store klovn. Ej. Huxi, det er ligesom at ubudne gæster, der ikke vil hjem. Så jeg måtte løbe hen mod den, og så fløj den. Endelig. Ej. Jamen, den er da ikke vildt, den har haft et dejligt hjem. Jamen, det tror jeg også. Og hvad kunne du se, hvorfor nogen CD'er den havde spillet? Nej, det kunne jeg ikke. Ej. Jo, den havde skidt på blandt andet AC/DC Powerage.